Prinzen für Ornamenten Silber. Ja, da könnte doch dies Landes Gülnes sein. Prinzen, die das Städtlied erjochen zu quälen. Der vor allen Bühnen spielt Danzers Geld. Muss genannt ist es, hör du mich wohl. Alle Höhle schreibt die Festliste schwul. Muss genannt ist es, hör du mich wohl. Kommen mit Kindern, Häuschen im Boot, soll das Geld Danzers sieben Latten. Der Tanz Picker, Sigurd aus der Rätsel, muss genannt ist es, hör du mich wohl. Macht da, ne? Ja.
Jeg hader at sidde skrevet på et menukort.
majestæt ønsker det. Som deres majestæt ønsker det. Jeg hader at se det skrevet på et menukort. Kongekort. Jeg tager det som en personlig kritik af mine positioner. Nummer 2 op, nummer 3 op, og nummer 4 op.
små som du vil. Nu begynder festen ligesom at blive lidt sjovere. Du ved, hvem hun er. Og se den yndige lille skat. Jeg kommer til at tænke på. Ja. Til det skal vi to tage sjov sammen første gang. Når hun træder ind. Ha ha ha!
selv. Yeah.
er dog de værste sludder, jeg nogensinde har hørt. Ja, det er det værste. Og du ser for at rydde dig af jer. Ja, det ligner jo en svinesti. Blot dine sår og ligger, og
Det er jo fuldstændig, det er fuldstændig som at vade rundt i et eventyr. Det er som om, at det måske er det julen, eller måske er det noget helt andet. I hvert fald så føler jeg fuldstændig som om at være i et eventyr. Hallo, hej. Hej, Bubber. Jeg snakker om eventyr, så kommer der en prins. Ja, jeg er prins op fra slottet. Du har ikke set en pige rende rundt med kun én sko. Hvem er du? Jeg er prinsen op fra slottet. Prinsen fra slottet? Ja. Kommer du her? Ja, men jeg leder efter en pige, Bubber. Nå. Du har ikke set en meget køn pige. Jamen, det kommer an på, hvad det er for en pige, jo. Det var fordi min mor, hun holdt et bal for mig. Går aftes op på slottet. Altså, en stor fest? Kæmpe fest. Og der var hun. Der var hun også. Nu er hun væk. Men hun tabte sin sko. Hvorfor holdt du så ikke fast på hende? Hun rendte væk. Hun rev sig væk og løb væk. Sagde du noget til hende, hun ikke kunne lide? Det tror jeg ikke. Nå. Jeg sagde, jeg elskede hende, og jeg vil have hende. Så er det da derfor! Tror du? Eller hvad? Hvad sagde hun, da du sagde, at du elskede hende? Hun sagde, klokken, jeg må gå. Og så løb hun. Nå, kyssede du hende? Nej. Kunne du tænke dig det? Ja, kunne jeg godt. Jeg har altså ikke set det, men jeg har set en, som måske godt kunne ligne en prinsesse, men hun var ret beskidt. Nå, ja, så er det ikke hende, Bubber. Jamen, inden under alt det beskidte måske. Ah, tror du? Jeg ved det ikke. Hvis nu hun blev vasket og kom i en kjole. Se lige hende der. Det er hende, Bubber. Se om skoen passer. Indtil i dag var kærlighed for mig et ord, jeg hørte tit. Et som slet ingenting betød. Men nu får det mening og glød, at du er nær i stjerneskær, så sød og kær. Det vækker mit hederbegær. Det kom så brat i denne nat, blev jeg besat. For elskede fuldmåneskat. Vor kærlighed vil vare ved i evighed. Det er hvad vi håber. Vi lover ingen vil.
og føles alle fred. En salig ro at være to helt ud og nå. Så fri, når to vi bliver i harmoni. Det skaber en enormhed. At mødes i kærlighed, og tror du vil beskrive om dig og mig. Oh mig og dig, er særlig. Jeg følte mig så sexuel.
Jeg ser ham, at han høj og flot. Og rent som en dansk. Hans hår er mørkt.
Jackpot over scenen her. Og vi vil gerne herfra sige tak til alle, der har været her. Og jeg vil gerne sige tak til alle, der har været på scenen, der har været foran, bagved, nedunder og alle andre steder. Og traditionen tror jeg, vil jeg gerne med alle dem, som har været i teknikken. I kunne måske lige trække lidt tilbage her, og så vil jeg have alle de andre, der kommer ind. Thank you.